Godmorgen venner, og velkommen til en ny video her på Ekstrakanalen. Vi er drøntidligt op, så det bliver også en lynintro herfra. Klokken den er 5 om morgenen, vi står i Aalborg Lufthavn. I dag, der er det sgu ikke mamma, vi har med. Det er sgu Lasse Palluk. Min... Det er mig. Ja, det er Lasse. Altså det her, det er helt rundt, venner, fordi vi står i Aalborg Lufthavn. Og Lasse og jeg, vi skal flyve til København nu. Men Lasse, han har været så retarderet, undskyld mig lige, at han er blevet hentet direkte fra byen. Klokken er 5 om morgenen, og han valgte simpelthen ikke at komme hjem, og vi aftalte, at vi skulle tidligt i seng i går, for vi skulle være frisk til i dag. Vi skal over til fodbold, FCK mod FC Midtjylland i et fyldt pakken, venner. Og så kommer du hjem, så forvandler sten. Det sker, det er en smutter, er ikke det, man kalder det? Det er en smutter, som man siger, venner. Men ja, nu skal vi simpelthen over til København og finde ud af, hvad fanden vi skal lave hele dagen, indtil vi skal ind i parken. Der er altså 12 timer til lige nu. Klokken den er 5:30. Det er forfærdeligt. Og her til morgen, jeg har skåret mig på mine fingre. Det er også pissehammerende irriterende. Lad os komme ind, Lasse. Er du frisk? Jeg er så frisk. Og jeg har sagt noget med, at du får nærmest tæsk, hvis du siger en eneste gang, at du er træt. Jamen, jeg er så klar til at angribe den her dag. Det er helt galt. Skal du over slås? Nej, jeg skal ikke. Vi er kommet igennem check-in, venner, og vi har fundet et sted nu, hvor der er noget mere ro. Som vi kan se, Lasse, han har allerede lagt sig til. Jamen, tig stille. Men han har allerede fået det søvn, Lasse. Så ja, nu er vi bare slappe lidt af her. Flyet holder der, og der er akkurat en time til, vi flyver. Vi ses bare i København. God morgen igen, venner, fra København Lufthavn. Lasse og vi landede efterhånden for halvanden time siden, men vi var så trætte, eller... Jeg kan overhovedet ikke huske, hvor jeg kom fra, venner. Overhovedet ikke. Jeg ved bare, jeg sagde, at Lasse, han var meget, meget træt. Så vi har simpelthen lagt os her ned, hvor der overhovedet ikke er øje. Og nu har vi lige sovet i 2 timer, og så sagde jeg også til Lasse, Lasse, nu skal vi se op. For vi kunne jo lige så godt så bare være i Aalborg, hvis vi bare kom over for at sove. Altså klokken er 9:45. Vi skal ikke sove hele dagen, ikke? Nej, det skal vi stadig ikke. Vi skal til fodbold, så nu skal vi lige finde ud af, hvad vi skal. Måske have noget at spise, ud og spille lidt fodbold. Vi skal til Fælledparken. Ja, vi skal til Fælledparken, ud og købe en sixpack, så bare sidde og hygge med. Ja. Lasse, han fik jo også en enkelt øl eller 2 eller 50 ind i nat. Jeg sagde, når man godt nok lige pt lang tid til i aften. Inden vi gik ud af lufthavnen, venner, der var vi lige lynhurtigt over at købe nogle pølsehul i 7-Eleven. Kæft, de er kras. Altså, de er virkelig, virkelig. Det sidder helt i halsen. De er simpelthen så tørre som aldrig før. Men vi er kommet over et parkeringshuset. Og som I kan se, så holder der biler i baggrunden, og dem skal Lasse og jeg se lege. Og det er sådan, at man bliver opkrævet monetas efter hver minut, der går. Så det kommer meget øjeblik, hvis der er kommet stærk, op. Så lige det, jeg får låst bilen op fra min app her på telefonen. Jamen altså, tiden den kommer til at flyve afsted. Så, kom ind. Kom. Tag den over. Vi tænder bilen der, og det er automatisk, det er kørt med 100 år. Og vi trykker den der tilbage der. Her bakker vi allerede. Se, hvad vi skal på. Ej, det går stærkt, det her. Altså, mener det her, det kommer sandt, om siger det stærkt. Og vi har virkelig gerne med det her. Skønt op. Og der er grønt nu. Nej, Lasse, der er grønt nu. Yes, vi når den. Lasse, det er så god timing. Vi har ikke engang hørt hele minut. Det koster hvert minut, venner. Det er 4 kroner. Det er sandt noget dejligt, det her. Der er grønt. Den der bus, der, hvad sker der? Det kunne ikke blive meget bedre, venner. 56 kroner fra at komme fra lufthavnen og så her ud til Hafniahallen, som vi simpelthen også er ankommet til nu. Der er så aldrig nogen sådan rigtig været i København. Så også derfor i dag, der tager hans storebror. Jeg har simpelthen været til København på på sightseeing eller hvad? Det kan man godt kalde det for faktisk. Ja, hvad vil du allerhelst se i dag? Hafniahallen. Det er sgu da fodbold, vi skal ind og se. Det er rigtigt. Altså helt seriøst, det er det. Nej, men altså vi markerede bilen der, og det er helt igen fantastisk. Jeg elsker Green Mobility. Også bare fordi det er automatgear, så jeg kan flække af sted der i, og Lasse han elsker at køre med mig, fordi det går stejlt stærkt. Ja, Hafnia, når det er bedst. Er du frisk, Lasse? Ja, så klar. Vi skal ind og se, hvad salen der foregår herinde. Rises far techballbord, det er simpelthen blevet fundet frem. Nu er du klar, Lasse. Har du noget at sige eller hvad? Nej, ikke rigtigt. Nej, men du har lidt en ør hals, kan man vist godt sige. Ja, det er efter de 7-Eleven-pølser. Hvad var der med dem? De krasser kraften i halsrådet. Det var ren og skær savsmuld, vi købte den i 7-Eleven. Og det der savsmuld, der er det, jeg bare lavet riser ned igennem Lasses hals, og nu er den helt flække. Men vi skal til at spille nogle techball lang tid siden. Vi er efterhånden lidt døsige, kan man godt sige. 2 timer i lufthavn, og så er altså dejligt. Ja, det er sgu skønt, men vi skal lige hurtigt have kørt rutinen ind igen, så jeg tænker bare, I lige får lov til at se nogle kort klip. Nej! Oj! Venner, der er simpelthen gået nogle timer siden sidst. Ja, faktisk så er klokken gået hen og blevet 3. Der er 3 timer til kampstart, og jeg har sgu lige været inde og fået købt mig en bitte pils. Man skal jo starte et sted. Det er en kæmpe topkamp i dag. Jamen, jeg har simpelthen fået købt mig en dejlig Harbo Cola og en Nordic Wood drikkevand. Hvad er det for noget? En lækker drikkevand. Det er fordi Lasse han i dag har fået forbud mod at drikke alkohol, i og med han var sådan en tosse, at han tog i byen der i nat. Fuldstændig sindssygt. Så du har fået en Harbo Cola til 2,5 kroner samt den lille flaske vand. Det var mere penge i de rækker sgu ikke herover. Nej, det er også det. Når man kommer herover til staden som
skyde, venner. Det bliver sandet med hurtigt dyr, der løber hurtigt op. Og samtidig så i dag, så er der altså også Copenhagen Marathon eller sådan noget, der vrimler med rotter herinde. Det er en stor rottefest, det kan jeg godt love jer for. Og så fik vi også savsmuld i morges. Ja, de pølsehorn. Hvad med dem? Hvorfor? Men hvad, så du har aldrig været i parken før? Nej, det er faktisk... Og det er faktisk lige der, Henlas. Det ligger hen bag i træerne. Første gang, jeg skal i parken. Det bliver så vildt. Har du noget at sige om det? Slet ikke. Nej, men du glæder dig. Jeg glæder mig vildt meget. Og vi har også lige været inde og spise, og der sov du ved bordet, eller hvad? Nej, folk tror, jeg går ned i stovet ved bordet. Lasse, han faldt fandme i søvn, da vi sad og spiste frokost der for en times tid siden. Ind i den Netto-butik, der er en, der går til at få den uheldige sodavand, jeg væltede. Hvad? Jeg væltede den Harbo-sodavand. Og så var den bare rystet virkelig meget, når vi ser, at jeg tror, jeg kunne drikke en Harbo sodavand. Så skulle du da få en Harbo sodavand. Det er jo godt bare at drikke en kølig pils. Det må man sgu også gerne, når man er til fodbold i København. Det. Lad os lige sige skål, venner. Åh, oh, den er rystet. Den er ikke rystet, det er en han. Skål, så har vi fandme en god aften i møde. Og vi har lige sat os lige i fælgeparken for at se lidt god fodbold. Frem IK. Det er frem IK med Piotr Robert her på toppen. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvad niveau det er. Det er som om, det er meget, meget blandet. Vi har en blanding af serie 1. De scorer. De scorer kraftedeme. I det, vi sidder og snakker, han er dem overtræk. Han var satan usikker målmand. Øj, hvor han usikker. Skål! Solen er kommet frem, og der er 3 timer til kampstart. Vi fik drukket øllen, venner, og Lasse han fik drukket sin Jolly Cola. Harbo Cola. Ja, det giver ikke mig. Lasse han mener åbenbart, at det er Harbo Cola, men det var vist Jolly Cola. Nej, Harbo Sodavand står der på den. Der står Cola. Her har vi simpelthen Danmarks Nationalstadion. Det her, det bliver genialt. Så sidder vi ude foran parken og kom nu, snak nu. Ærligt talt, Lasse han fik en eller anden idé om, at han gerne vil til at sige et eller andet til kameraet og lige tage en statusopdatering. Men han ved ikke, hvad han vil sige, men han vil gerne tage en statusopdatering alligevel, og så synes han, det er så pinligt, at folk de går forbi, og undskyld, vi ryster lidt, det er fordi, vi simpelthen har taget stangen af kameraet. Jamen, status er, vi sidder lige ude foran parken, og der er en masse mennesker på. Ja, det kan man sige, for der er fuld hus, og det giver god mening. Det vrimler med mennesker. Der er fest, kan jeg ikke bare sige det på den måde? Jo, der er fest. Der er god stemning. God stemning. Og øl. Vi har ikke så meget strøm til det på kameraet, fordi Jonas, den rotte, har glemt at slukke det, den lagde det i lommen sidste gang. Det er så dumt. Vi har ædret for at gå noget, mand. Altså, vi går til alle steder. Vi har ikke taget metroen overhovedet. Der er ikke nogen mennesker, der gider have Jolly Cola. Så er lille åben i stadion, ingenting. Nu kommer FCK's hold. Hvad siger du? Okay, der er pyroteknik derovre. Der er en, der står tidligt op. God kamp derude. Fortsa FC! Det er for sygt, venner. Ja, det bliver spændende at se, hvad delen, der kommer til at ske i anden halvleg. FCK, vi kommer nok til at presse væsentligt mere på. Og jeg nyder, der musik her i pausen. Det kan et eller andet. Og vi også lige får at vide, der er 34.300 tilskuere på plads i dag. Det er sgu nok en af de første kampe, jeg nogensinde har set i Danmark. Og vi beklager, venner, men kameraet, det er dødt. Der er ikke mere batteri på. Virkelig, virkelig skrald. Så nu overlever vi lige på telefonen her. Håber, lyden er god, og nu starter anden halvleg. Til Aalborg igen, eller okay, nu lyver jeg, hvis jeg siger det, fordi lige nu står jeg faktisk i Canada. Men vi glemte simpelthen fuldstændig at tage en outro i og med, at kameraet også fuldstændig døde for strøm. Men alt i alt, så var det en skide fed kamp. Midtjylland tog selvfølgelig sejren 1-0. Helt igennem fantastisk, og så kun med 10 mand på banen. Amen. Spitzenklasse. Men det var simpelthen også bare alt for den her video her, så vi håber, I har nydt at se med. Og så håber vi også bare, at I nød, at Lasse han lige tog over i mommens fravær. Og ellers så glem ikke lige at smide videoen et kæmpe stort like og subscribe, hvis I heller endnu ikke har gjort det. Og ellers må I bare have en helt igennem fantastisk aften. Vi ses bare i vores næste video. Adios!